Hej vandmand! Så blev det september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig i dag. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få en læsning med budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så må du klikke på send besked nede i hjørnet, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vandmænd, der er sol, måne og ascendant. Og vi starter bare skud, fordi bundkortet, du har fået, det er tårnet. Og du kan se, de her to mennesker, de er simpelthen on fire, bogstaveligt forstand. Så der sker virkelig en forandring her i september måned. Og det kommer til at have en positiv indflydelse, men du vil føle, at det er kaos her i september. Men det er en positiv udvikling, fordi du har kæmpet, og du har slås med dit. The Empire handler om de her tanker, du gør dig, så du er altså overordnet positiv, trods det her kaos, du befinder dig i. Du er positiv, og du er løsningsorienteret. Det er ligesom om, at du godt er klar over, at den her fase, den er du nødt til at komme igennem, for at komme helt over på den anden side. Så vid, at du er godt på vej. Der er jo en masse passion til dig. Vi har den røde kappe, og rød symboliserer jo begær og det her med at virkelig gå efter noget, som man har sit hjerte kær. Så om det er et projekt, du har sat dig i gang med og har lidt opstartsvanskeligheder, om det er et kærlighedsprojekt, om det er et projekt i skolen eller på arbejdet, så er det i hvert fald noget, du nærer stor passion for. Så spørg dig selv, hvad er det her projekt er for dig. Det næste kort, du har fået, det er 8 bærer. Og 8 bærer handler om at vende sig om efter noget, man er gået fra. Altså så med al sandsynlighed har du, hvis du er gået ud af et forhold, så er du med al sandsynlighed gået tilbage, fordi det var ikke det rigtige at gå. Vi har, hvis jeg lige vender kortet om her, sådan ser 8 bærer normalt ud, at vi vender os om efter en situation, fordi den ikke gavner os længere. Men på det her kort, der ser vi altså kvinden, jeg tror endda det er en lille pige, der sidder og kigger på de her 8 bager, så du tænker meget over, hvad skal dit liv indeholde, hvad skal der være i de her bager, hvad skal du fylde dig selv med? Og dit liv med, og hvordan kommer vi derhen? Vi har stjerneskuddet i baggrunden, og når vi har et stjerneskud, så må vi jo ønske, og du har jo også ønskekortet, så det er virkelig i september måned, at det magiske sker trods trods kaos. Så ved du får et ønske opfyldt. Du skal bare ligesom gøre dig klar, hvad er det, du gerne vil have opfyldt? Hvad er det, du drømmer om? Hvad er det, du er passioneret omkring? Og så sæt alle sejl ind efter det. Du har mange tanker, fordi vi har, vi har de mørke skyer om i baggrunden. Og mørke skyer for mig handler om det her tankemylder, som der i hvert fald befinder sig i forhold til den her kaotiske situation. Men det er ikke så tosset at have mange tanker. Det vigtigste er bare at handle på dem, og at det ikke dræner dig rent energimæssigt. Så sørg for,
At vende den her situation, hele den her personlige udvikling, som du gennemgår lige nu, sørg for at vende det til noget positivt og konstruktivt i dit liv. Der er altså et ønske, der går i opfyldelse for dig, fordi vi har stjernen. Og stjernen handler også om at balancere livet. Vi har de to vandkrukker her. Guld og sølv, tror jeg, det er. Jeps. Og det er lidt ligesom yin og yang, altså det her med at få det positive og negative implementeret i vores liv. Det her med, at vi alle sammen har en engel og en djævle, der taler til os. Apropos det her med at finde ud af, hvad er det, jeg vil med mit liv, og hvad er det, jeg vil fylde mit liv med. Og det skaber altså lidt tankemylder, lidt tankeforvirring, og det er helt okay, go with the flow, skulle jeg til at sige, at være i processen og lad være med at være for hård ved dig selv. Vi har følelserne, eller vi har vandet, som er symbol på følelser, så der er altså mange følelser i september måned, og du gør dig mange tanker omkring dig selv og din fremgang. Vi har også fuglen herude i horisonten, og lige så snart, at jeg ser kun én fugl, så ser jeg det som et symbol på, at universet kommer og guider os. Og særligt, hvis det er sådan, at vi sidder særlig meget fast, eller hvis det er sådan lidt træls og komme igennem dagen, så kommer de altså med noget vejledning til os. Så hold særlig øje med, det kan være specielle ord i radioen, eller det kan være en speciel melodi, der bliver spillet flere gange den samme dag, hvor der er en sætning, du skal lytte. Det kan være en fjer, der daler ned fra himlen. Jamen altså, you name it, det er forskelligt, hvordan de sender deres budskaber, men vær særlig opmærksom, fordi de vil altså guide dig her i september måned. Det næste kort, jeg har til dig, er 10 stave. Og 10 stave handler om at have båret på en byrde. Du kan se, vi har manden, han har alle de her stave på ryggen, og han kan næsten ikke bære at gå mere. Men du er altså på vej fremad. Kortet symboliserer, at det har været en svær tid for dig. Og det var også det, jeg sagde, at det er ligesom om, du godt er klar over, at du er nødt til at gennemgå det her midlertidige kaos, for at du kan få det her ønske. For at du kan komme derhen, hvor du gerne vil. Så det er nemmere sagt for mig selvfølgelig, men nyd processen. Også de lidt trælse dage, fordi hvad hedder det? Fordi det bringer altså glæde med sig i sidste ende. Det varer ikke længe, før du kan smide din bagage og ånde lettet op og sige, yes, jeg gjorde det fandme. Altså, jeg kom igennem den her svære tid, for det har fandme været hårdt. Men det gode, når vi har 10'er, 10'er er en afslutning, fordi vi går fra 10 op til hofkortene, så ved, at der sker et skift. Der sker et skift, og for nogle af jer, der er det i starten af september, og for andre er det først i starten af oktober måned. Men ved, der sker det her skift. Den her periode, den var altså ikke ved for evigt, og der er altså glæde og lykke på vej, og der er altså et ønske. Og der er ikke bare et ønske, for vi har altså også stjerneskuddet, så husk at gøre op for dig selv, hvad er det, du ønsker om. Det næste kort, du har fået, det er de 7 dødssynder. Og de 7 dødssynder, menneskehedens destruktive karaktertræk. Det handler om, at nogle gange ender vi ud i et misbrug. For eksempel, altså hvem kan ikke lide chokolade? Og jeg har nok også fået lidt for meget chokolade, og det sætter sig altså på sidebenen, hvis man så heller ikke får dyrket alt for meget motion. Det her kort, det kommer altså for at minde dig om,
Og lad være med at spise for meget chokolade. I så fald, så skal du altså en tur i træningscenteret. Så vær opmærksom på, at alt kan gå hen og blive et misbrug. Altså om det er alkohol, om det er sex, om det er hvad hedder det, sms'en eller whatever. Men du skal være lidt opmærksom på ikke at ryge ud i et overforbrug. Der er gode muligheder, banker på, kaster ud i det. Så udover at du altså har et ønske, der går i opfyldelse her i september måned, så er der altså muligheder på vej til dig. Vi har hvad hedder det, jordkloden her, og det kunne faktisk også godt ligne en kæmpe måne. Og når vi har månen, så handler det om vores intuition. Så lyt særligt efter din indre stemme her i september måned, og mærk efter, hvad den fortæller dig. Fordi den vil altså guide dig imod det her ønske, som du har brug for at få opfyldt, og som vil blive opfyldt for dig. September bliver altså også en måned med fuld fart frem. Vi har action-kortet, så der sker altså meget i september måned. Og hvad hedder det? Og ved at universet altså guider dig i hele den her periode. Så ingen panik over at du gennemgår den her udfordring, fordi det er altså positivt, trust me. Og så har du fået gentleness. Så husk lige at være god ved dig selv. Husk at pleje dig selv. Husk at fortælle dig selv. Hold kæft, hvor ser jeg dejlig ud. Og hvor er jeg skøn, og hvor er jeg fantastisk. Vi er så gode til at sige det til andre, men vi skal altså også sige det til os selv. Så vær lidt god ved dig selv. Plej dig selv. Giv dig selv et fodbad, eller fyld badekarret, eller lav en ansigtsmaske, eller gå til frisøren og blive klippet. Whatever that works, skulle jeg til at sige. Men gør det. Det allersidste kort, jeg har til dig i den her omgang, er en topas. Tilgivelse healer. Det er tid til at give slip på undertrykt vrede, da det står i vejen for din sundhed og lykke. Så apropos det her med de syv dødssynder, måske i virkeligheden, du skal til at tilgive dig selv. Der er i hvert fald der er lidt at tænke over. Ja! Kære vandmand, det var, hvad jeg havde til dig i den her måned. Tusind tak, fordi du fulgte med. Jeg håber, at det gav mening for dig med de her kort. Om ikke andet, så kontakt mig, så finder vi ud af det. Jeg vil gerne slutte af med at sige tusind tak. Jeg er overvældet over den store interesse, som du har givet mig. Der har været 17.000 besøg på min side bare i august måned, og det er jo fantastisk. Altså, jeg havde ikke i min vildeste fantasi troet, at det her det ville blive så stort. Så tak for dig, fordi uden dig var det her ikke muligt. Ha' en fantastisk september måned. Vi ses i oktober. Hej!